okay, slip it into the day. Ja, jeg ramte toppen med talentet, og det er lang tid siden, at jeg gik igennem venner og familie for at spille tiden. Mange folk har puls, men jeg har metronomer, baner vej igennem bløde organer til lort og bliver til noder. Ay, og ja, jeg lever på komplekser, en menneskekrop, der skaber diverse instrumenter og fæsonger. Kun elægte rapper kender, så jeg følger strømmen, indtil året ender. Okay. Og du kan sammenligne mig lidt med en flue, smækker, smækker dem til jorden med musikken, de ikke kender, kald mig trendsetter. Mange folk snakker uden at vide, hvem jeg er. Mange folk, de siger, jeg gør det hele for at være blær, men ingen af dem, der ved, hvordan man skulle se op til det lund til det idé. Ja, jeg træt af dagligdagen, lever på komplekser, overgiver mig nu til musikken, jeg lever nu ved tekster. De ved, jeg bliver ved at lægge lortet ned på papir, til verden eksploderer, så de kan høre, hvad jeg siger. For jeg så træt af tanken om at leve trivielt, så jeg satser kun på styrken i mig selv. De ved, jeg bliver ved at lægge lortet ned på papir, til verden eksploderer, så de kan høre, hvad jeg siger. For jeg så træt af tanken om at leve trivielt, så jeg satser kun på styrken i mig selv. I mig selv, i mig selv. Lad mig bane vej til de bedre steder, lad mig tage skridtet mod en verden, der er i hader. Ved du hvad jeg mener, verden i problemer, gennem slappe regler, kald det new school gener. For sådan som det kører i dag, der må man hustle for sig selv. Livet er en lotto-række, der kun få der finder held. Og det værste er skylden bærer vi selv, fordi vi mener at parti skal styre vejen vi vil. Okay, er det dumt eller hvad? Er det vejen til had? Jeg kender kuren til problemet, opskriften er fad. Tænk på andre, en der selv tager mod de hænder, som der rækker ud imod dig, giver dem kærlighed. Og hvis du mener, du så højt hævet, homie, så bevis det. Og brug din magt til noget fornuftigt, du ender i din kiste. Brug det til noget fornuftigt, du ender i din kiste. Er jeg den eneste, der kan se, verden er lavet? Er jeg den eneste, der kan mærke det er forkert, det vi lever i? Ja, de ved, jeg bliver ved at lægge lortet ned på papir, til verden eksploderer, så de kan høre, hvad jeg siger. For jeg så træt af tanken om at leve trivielt, så jeg satser kun på styrken i mig selv. De ved, jeg bliver ved at lægge lortet ned på papir, til verden eksploderer, så de kan høre, hvad jeg siger. For jeg så træt af tanken om at leve trivielt, så jeg satser kun på styrken i mig selv. I mig selv, i mig selv. Satser kun på styrken i mig selv.